Hej Mia, lige en lille hurtig opfølgning på den her video om det ualmindeligt fæsende strømkabel. Der var en seer, som kom med en kommentar. Han spurgte mig, hvorfor jeg ikke tjekkede, om kablet kunne virke som sikring. Så hvad der skete, hvis jeg nu kortsluttede kablet, og så bare satte det direkte i stikkontakten. Det skal jeg da prøve. Så det har jeg lige sat op til. Som I kan se, jeg har kameraet her. Og her har jeg ledningen. Jeg har bare snoet enderne sammen. Ja, det var der også, jeg lige tog lidt af isoleringen af med neglen, sådan er det. Og så sidder den i en stikdåse, og ledningen den ender herover et eller andet sted. Den ender sådan cirka der, og den prøver jeg at hakke i stikkontakten, og så ser vi, hvad der sker. 3, 2, 1, nu. Puff, sagde det. Og hvor røg den henne? Den blev godt nok varm, selvom det var sådan, det gik så hurtigt. Ja, vi kan i hvert fald se, at... kan I se det her? Det eksploderede derude i enden. Jeg håber, I kunne se det på videoen. Det finder jeg ud af bagefter. Men puff, sagde det. Jamen, hvis I lægger mærke til det, så er der jo stadigvæk lys herinde, og jamen, så sikringen, den nåede aldrig at komme i betragtning. Det kablet røg længe før. Så sådan er det. Det var lige det. Nå, for lige at runde den af, så hvis det var sådan, at der var nogen, der troede, at det kun lige var ude i enden, der hvor ledningerne de var sat sammen, at det lige sagde puff, så kan I faktisk se her, at hele det her stykke, det var bare tom isolering. Det her, det er tomt. Der er ikke noget. Der er ingen kår inde i det her. Så hvad er det? Noget, der ligner næsten 10 cm ledning. Der fordampede kåret faktisk i hele strækningen. Det er altså rimelig cool. Eller hot, afhængig af, hvordan man ser på det. Jeg tror ikke, jeg kan få testet meget mere skarpt end det, men jeg har sådan et, hvor har jeg det henne? Der. Jeg zoomer lige lidt ud her. Jeg har styr på det. Sådan en her, sådan en Urmar-loop. Og når jeg inspicerer enden af kår, så kan jeg tydeligt se, at det ikke fordi, jeg har revet lederne over. Det er smeltet ud i enden. Så der røg lige 10 cm kår ind i ledningen. Og den eneste grund til, at man kun tog glimt herude, det er så fordi isoleringen den så trods alt formåede at holde det kårets fordampning inde. Men nu forstår jeg godt, at kablet det var så varmt.